Vi kender langt hen ad vejen rigtig mange af vores medlemmers ønsker til et overenskomstresultat. Nemlig løn, pension og frihed. Det er helt ærligt gode, objektive ønsker. Men det er i detaljen, at djævlen ligger, som man siger. I vores nuværende overenskomster har vi formuleringer som kan, må, mulighed, altså ord. Der ingen forhandling kan tolkes. Ord, som de sidste mange år fra arbejdsgiversiden blot er blevet tolket, når man ikke skal, så er det ikke noget, der er nødvendigt. Medlemsudviklingen, udviklingen i HK Stat, har i det forløbende år igen, jeg er glad for, at jeg kan sige igen, været positiv. For at sikre fortsat fremgang i medlemstallet har HK Stat på landsplan sat en organiserende indsats i værk. Særlig modrettet IT-området og skatteområdet. Med 43 stemmer, så er den nye formand Michael. Så når jeg skal afgive handsken og sende dem videre, så kan jeg ikke være mere stolt end at sende dem til Michael.